Hej alle sammen. Jeg er i Silkeborg i dag, hvor jeg er ved at lave en lille oprydningsaktion til jer. Det er ned fra FDF'ernes landslejr, hvor de har samlet nogle af de effekter, der blev i overskud efter deres lejr her i sommer. Aktionen kommer til at have 7952 inde på kampenauktioner.dk. Jeg vil lige prøve at tage igennem nogle af de ting, som vi får på auktionen. Der er blandt andet de her rigtig fine malerier fra landslejrens tema. Der er en bussæder derovre, masser af syltetøjsglas. Og vi herhen, så er der en palle med sådan nogle plasmaballs på. Der har vi masser af plastikbaljer, der er drikkedunke, loungesæt, trampoliner. Vi går herind. Masser af numre med vandrerygsække, som kun har været brugt ganske kort. Vi har vandresygemaskine, pavilloner, kontorstol, oprydningspaller her med diverse legetøj uden ting, ude ting. Oprydningspal herover også. Krykker lidt, det kan man jo altid få brug for. Ja. Pal med hængekøjer. Tov og taljer, festivaltelte og stole. Lidt oprydning herover også. Dertil så har vi heroppe under loftet 9 75 tommers LG UHD skærm. Dem kommer altså 9 stykker af på auktionen. Men I skal huske, de ikke kun har brugt de 14 dage lejren har varet. Men der er rigtig mange fine ting her på auktionen, og den kan I finde inde på kampenauktioner.dk. Og det var auktion nummer 7952. Kan I have en rigtig dejlig dag alle sammen.